Hej, jeg vil vise dig, hvordan jeg fik et link til at virke med et billede i footeren i min blog, og jeg vil prøve at sætte en GIF ind i stedet for. Jeg bruger Tana og dens FTP-klient, men du burde kunne følge med i et andet program, hvis du vil. Først så finder du et billede, eller en GIF, som du gerne vil have ind. Jeg har mit lige her, og jeg kan kopiere det ind i Aptana, ind i den mappe, hvor filerne ligger. Derefter skal du finde det præcise sted i koden, hvor at billedet er. I din browser kan du altid højreklikke på det område, du vil finde, og trykke på Vis detaljer om emnet. Altså Vis detaljer om emnet, hvor der kommer en boks op med koden til HTML. Du skal derefter lægge mærke til, hvad de forskellige classes hedder. For eksempel Tundra. Og så når du går ind i din kode, kan du finde din fil ud fra det. Når du har fundet det rigtige sted, så sletter du den forestående tekst. Jeg lader også være med at slette mit copyright, fordi det vil jeg gerne til at stå der. Når du har slettet det, så starter du med at lave et A-tag. Fordi jeg vil bare lige vise dig, hvordan der man linker til Google. Først står der A, så skriver du href i lig med. Og for det her tilfælde skriver vi bare http://google.dk. Du kan altid ændre det til noget andet senere. Det er dit eget valg. Og slutter tagget. Herefter starter du et nyt tag, som hedder img. Hvorefter du skriver src for source i lig med og kolonne. Og så skal du så have fundet mappen, hvor at din GIF eller dit billede ligger i. Min ligger inde under Media, Images eller IMG, og så ligger den lige her. Så jeg skriver inde i mit tag skriver jeg media /img min og så hedder den her dancingkit.gif. Herefter slutter du tagget med et skråstreg og et sluttag. Og så starter du et nyt tag, hvor du slutter dit A-tag med at skrive tag/a sluttag. Derefter saver du. Gå ind på din hjemmeside. Prøv at reload. Her har du den. Du kan ændre størrelsen ved at ændre width og height. Hvis du går ind igen og tilføjer width er lige med. Vi sætter det til 80 pixels og height også til 80 pixels. Husk at sætte dem i en kolonne. Save igen. Og så ser det sådan der ud. Jeg håber du har forstået denne guide. Held og lykke.